Nå, var det noget vildt? Hey! Slap dig af! Slap dig af! Gå væk, når jeg siger det! Nej, det er fint. Det ved jeg ikke, jeg... Og dig væk. Ja, jeg har det hele. Jeg har det hele, homie. Har du det, han gjort? Jamen, vi skal filme ham. Hvad sker der? Jonas, Jeg har filmet det fucking. hold nu kæft for det. Jamen, Hvad sker der? Hvad sker der? der sker ikke en skid. Kan I ikke bare kropsvisitere ham? Nej, hold nu kæft for fanden, Jonas. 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 Hvad der sker? Jeg gider ikke. Ja, Jakob. Jeg fik bringe den vej. Ja, det er fordi, du ikke gør, hvad du sagt. Jeg smider gerne tøjet. Og Jonas. Nej, Jonas. Jeg smider tøjet. Jago, gå den vej. Jeg smider fucking tøjet. Hey, jeg smider tøjet. Jeg smider tøjet. Jeg skal nu væk. Jakob, please gå. Hallo, drenge, opfør det ordentligt. Jakob, Klokken 03:20, du er anholdt. Forsøgt foretrædelse ordensbekendtgørelse. Du er ikke pligt til udtale til politiet. Du kommer til Vejle. Vejle? Nej. Tag dit tøj på. Det der, gider vi ikke se på. Det forstår jeg godt. Det forstår jeg godt. Ja, den der, det forstår jeg godt, men den du laver før, den forstår jeg ikke. Nej, men du må gøre, hvad vi siger. Prøv, vi har det hele på. Ja, jeg har den før, den har jeg oppe på kameraet. Der vil bare. Ej, Jakob! Ej, hold lige op.